Hej alle sammen og velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan man påfører falske øjenvipper på den nemmeste måde. Som du kan se, så har de her vipper ikke noget sort bånd på. Så dem kan man sagtens bruge uden at have eyeliner på. Du starter med at tage dem af ved at trykke her. Stille og roligt træk dem ud. Fordi hvis du hiver fra siden af, så kan det godt miste formen lidt. Så det skal bare blive mere skub her, indtil de her kommer ud. Så skal vi lige tilpasse den til vores eget øje. Det gør vi lige ved at måle den. Og så se, hvor meget man skal klippe af. Husk at klippe fra ydersiden af. Når du så har tilpasset dem, så det passer til dit øje, så jeg tager lidt lige på bag på hånden. Og så kører jeg den sådan igennem her. Husk at få lidt ekstra lim ud i kanterne, for det er der, den slipper først. Nu skal jeg lige tørre lidt. Jeg kan bedst lige at sætte den på i midten først, og så tilpasse enderne, altså sætte enderne fast bagefter. Når du sætter vipperne på, så skal de være så tæt på dine egne vipper som muligt, men du må ikke lime dem fast på dine egne øjenvipper. Og så stille og roligt. Vær sikker på, at de sidder godt fast hele vejen hen. Man kan lige bruge en øjenvipbukker til at presse sine egne vipper sammen med de falske. Men det er ikke for at bukke vipperne, det er bare for lige at... Det gør bare, at de blender mere sammen med ens egne vipper. Jeg bruger lige min eyeliner til at dække eventuelt lim med. Når limen tør, så bliver den gennemsigtig. Men når jeg her har brugt eyeliner under, så kan man godt se, hvis det smadrer lidt ud. Så tager du lige din mascara og putter ovenpå, så det blender dine øjenvipper helt sammen med de falske. De her vipper er rigtig vilde. Meget barbie-agtige. Men man kan godt få nogle, der er lidt mindre vilde, som stadigvæk kan ændre ens look fuldstændig. Det er bare at prøve sig frem og lege lidt med det. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Tak fordi I kiggede med. Hej!